Hej og velkommen til min strikkepodcast. Jeg kalder mig Tilde Strikkegale Mor. Jeg hedder Christina, jeg er 37 år, og jeg bor her på Frederiksberg sammen med min mand Morten og vores datter Tilde på 8 år. Det her, det er mit 4. afsnit. Sidste gang jeg filmede, det var tilbage i november 2023. Og nu har vi september 2024, så det er jo et lille års tid siden. Og det er ikke med min gode vilje, at det først er nu, at jeg laver et afsnit. Men simpelthen bare været ramt af så mange ting, både på mit arbejde og herhjemme, som simpelthen gjorde, at jeg mistede strikkelysten herhen over foråret. Og hvis man egentlig bare sådan prøver på at komme igennem hverdagen, så er strikkepodcast lige det sidste, man tænker på at få lavet. Men her siden maj-juni, der begyndte strikkelysten at komme tilbage. Og nu var det så tid til at lave et afsnit til jer. Når det er så længe siden, så er jeg godt klar over, at der nok er nogen, der er faldet fra. Men jeg håber, at der stadigvæk er nogen derude, der har lyst til at følge med i mit lille strikkeunivers. Ja. Når jeg laver afsnit, så er det meget klassisk stillet op. Jeg fortæller om, hvad jeg har på. Jeg har faktisk strik på i dag. I dag er det ikke varmt nok. Det er ikke så varmt i dag, at jeg ikke kan holde ud at have strik på, så derfor har jeg strik på. Så det kommer jeg lige til at fortælle om, hvad det er, jeg har på. Så kommer jeg til at vise nogle færdige projekter. Jeg kommer til at vise nogle projekter, jeg har gang i. Og jeg kommer også til at vise noget nyindkøb / drømmestrik. Det her afsnit, det indeholder reklame. Som jeg har fortalt i nogle tidligere afsnit, så teststrikker jeg enormt meget. Og det har jeg jo også gjort siden sidst. Så jeg siger lige reklame, at det kommer der til at være. Fordi når jeg teststrikker, så modtager jeg jo en opskrift uden betaling. Alt garn, I kommer til at se, er købt og betalt af mig selv. Det er kun opskrifterne, jeg har modtaget i forbindelse med teststrik. Men det er alligevel reklame, fordi det er noget, jeg har modtaget. Jeg har sådan tænkt lidt over, som sagt har jeg jo ikke haft en stor strikkelyst, så jeg har også sådan tænkt lidt over, og selvom jeg ikke har haft en stor strikkelyst, så har jeg også strikket en lille smule. Og jeg tænkte lidt, at hvis jeg skulle vise alt det, jeg har strikket siden november, så ville det blive et meget, meget langt afsnit. Så jeg har egentlig besluttet mig for at gøre sådan, at jeg viser jer det, jeg har strikket hen over sommeren. Ja, hen over sommeren og på vores sommerferie, hvor at vi kørte selv, var nogle dage i Østrig og kørte videre til Italien og hjem igen. Men der fik jeg strikket. Jeg er sådan en, der er enormt bange for at løbe tør for strik over min ferie, så jeg får altid pakket enormt meget. Og jeg fik det også strikket en del. Men jeg tænker, at vi går i gang i det. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige ind i det igen, og jeg prøver også at kigge over i kameraet, men det er faktisk også meget rart lige sådan at få kigget på sig selv. Så jeg håber, at det bliver lidt jeg veksler lidt mellem at kigge i kameraet og kigge på mig selv. Fordi det gør også, at jeg føler, at jeg faktisk taler til nogen, når jeg kigger på mig selv. Ja, jeg håber, det giver mening. Så, hvad har jeg på? Så må jeg lige op. Jeg har den her sag på, så I kan se det. Ja, en 10. Det er en teststrik, så der er jo så reklame allerede. Den hedder Tallulah,
sige. Og den har jeg tilstrikket for Herb Garden Knitwear. En tysk strikkedesigner. Og jeg mener, at jeg måske har vist jer garnet sidste år. Det var den tilstrikken løb over enormt lang tid. Så jeg fik garnet sidste sommer og skulle være færdig februar. Og jeg gik egentlig første gang med at strikke den omkring januar, fordi der var andre projekter, der var julegaver og alt det her. Ja. Da jeg sådan ligesom skulle forberede mig til det her afsnit, så ligger jeg efter den, fordi jeg plejer jo at skrive, ned. Normalt der har jeg den her bullet journal for Knitters. Den her den er for 23. Den har jeg droppet i år. I år der har jeg bare sådan en plain strikkejournal, jeg har købt i Rema 1000. Men jeg har simpelthen ikke, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg har simpelthen ikke fået skrevet nogen som helst oplysninger om den her ned nogen steder. Andet end den hedder Tallulah Tea. Jeg gik i gang 15. januar og blev færdig 29. februar. Der er ingen projektnotater på den. Så jeg kan ikke huske, hvad størrelse jeg har strikket den. Måske kan jeg finde det på Ravelry, så skriver jeg det lige hernede. Lidt specielt, men ja. Det viser måske også bare, hvor travlt jeg sådan set egentlig har haft det, hvis jeg glemmer noget, som jeg egentlig sådan synes, jeg har en ret fast rutine omkring. Ja, måske den er hernede. Ja. Ja, godt. Jeg har strikket i den her lærkegarn fra Dale Garn. Og lærke, det er en blanding af merino og bomuld. Jeg har 51 den her. Lad os se her engang. 53 merino uld og 47% bomuld. Den løber 115 meter på 50 gram. Vaskes 30 grader. Og den her farve, den hedder 8148. Den her sådan bordeaux, som jo virkelig er min farve. Så kan I se, at der står lærke. Jeg har brugt 553 gram, så lige over 11 nøgler af den, til en størrelse 14. Ja. Præcis. Så det er den, jeg har på i dag. Den er rigtig dejlig. Den har ligesom det der, jeg ved ikke, om I kan se det, sådan en kæde. Ja, den var sjov at strikke, og det gik faktisk rigtig hurtigt. Jeg havde den med på vores årlige ferie til Spanien, som min mor Tilde og jeg tager på. Så ja, der blev meget af den strikket, og så blev resten jo så strikket i efterårsferien. Nej, i vinterferien hedder det. Ja, Tallulah Tea. Den skal jeg strikke på, den skal jeg ikke lægge væk. Så kan jeg vise jer færdige projekter. Og den første, den strikkede jeg ikke, mens vi var på ferie. Den strikkede jeg, sådan så jeg blev færdig lige, ja, jeg har jo metroen lige i baghaven. I kan høre den, altandøren står åben. Det håber jeg, I kan leve med. Ja, jeg strikkede den her et par dage før vi skulle afsted på ferie, og så fik jeg den vasket, og så røg den ellers i kufferten i bilen. Og jeg har været inde og hente den inde i vasketøjskurven, fordi det er en, hun går rigtig, rigtig meget med. Så det var bare dejligt. Men det er den her. Ups. Kan I se her? Den hedder Sylvies Sommertop Juler. Det er også noget, jeg har tilstrikket. Jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt jer det, men jeg er medlem af sådan en side, der hedder Yarn Pond.
Jeg kan også skrive det hernede. Og derinde, der kan strikkedesigner lede efter teststrikker. Så det er der, jeg finder de fleste teststriksprojekter, jeg laver. Også den her Sylvie Sommertop. Den er lavet eller designet af en tysk strikker, som kalder sig My Dear Puppet. Det er størrelse 8-9 år. Og det har altså simpelthen sådan en i-cord kant rundt. I-cord kant som stropper. Og det var sådan lidt specielt, fordi man skulle sådan strikke fra hver ende og så møde hinanden. Jeg synes det er sådan, der, jeg skal lige finde kameraet, ikke? Jeg synes, ja, så lige pludselig så travler det enderne i alt, og synes at jeg har hæftet godt ind og sådan noget. Jeg vil måske bare være startet i den ene side, og så over i den anden, og så samlet nogle op, og så fået afsluttet den på den måde. Men det var jo ny teknik at prøve. Som udgangspunkt skulle den ikke strikkes med striber, men jeg har en datter, der lige nu synes, at det her med striber, det er bare det mest fantastiske. Så det fik hun. Og den, det igen, Dale-garn. Fordi jeg gik ind i mit lager garnsamling, og for at finde ud af, hvad jeg havde. Og jeg fandt så 7 nøgler af også Dale lærkegarn. Den er så noget ældre, så det er en helt anden banderole. Men det havde jeg altså 7 nøgler i. Og så havde jeg jo næsten 3 nøgler tilbage af, 4 tror jeg. Jeg tror faktisk, jeg havde købt 15, fordi at estimatet på, hvor meget garn jeg skulle bruge til den her Tallulah var enormt meget i forhold til, hvad man skulle bruge. Ja, så der havde jeg rigtig meget tilbage. Og så tænkte jeg, yes. Men man kan godt se, at det er den ene er nyere end den anden. Okay, og når jeg så sidder lige og kigger på det, så kan jeg se, at det har faktisk også ændret sig. Fordi den her, den havde 53. Jeg se det. Den havde 53 uld og 47 bomuld. Men den her, den har 52 uld og 48 bomuld. Så de har også ændret lidt på uldindholdet. Men det er lige så blødt. Selvfølgelig. Ja, og det her, det er farven 20. Jeg har brugt 115 gram af den hvide, og jeg har brugt 26 gram af den her Bordeaux. Så jeg har jo stadigvæk masser af den her, og jeg har også stadigvæk masser af den her. Så jeg kunne faktisk godt lave en, hvor det her, det er basen, og det her er striberne. Det tror jeg faktisk, at hun ville synes var mega fedt. Men det bliver ikke nu, det bliver næste sommer. Men Sylvies Sommertop Junior. Ja, og hun gik også rigtig meget med den, da vi var på ferie. Jeg kan faktisk lægge et billede op her, så I kan se hende i den. Så kan jeg vise jer det her, der har været mit evighedsprojekt, men som jeg endelig fik færdig. Yay! Det her, det har jo været mit, når jeg fløj på ferieprojekt. Birds of a Feather projektet. Vi tog en tur til Spanien hen over vores fødselsdag. Det er sådan, at min mand og jeg, vi har fødselsdag med 5 dages mellemrum. 10 år, 5 dage. Så vi tog afsted på Mortens fødselsdag den 16. maj, og så fløj vi hjem igen på min fødselsdag den 21. maj. Og der havde jeg kun det her med, fordi nu skulle det være færdigt. Det blev det så ikke. Det blev det først i bilen på vej til Italien. Men nu er det færdigt. Og
Jeg har strikket i, se her, det er nok nemmere at vise i den anden ende, hvor der ikke er så mange skift. Hvis jeg kan finde den. Der. Jeg har strikket i den der, det er jo også sådan en Bordeaux. Det er en kitsilk fra Drops. Jeg kan ikke lige huske farven, og jeg har ikke fået taget den med ind. Min mand han ligger og sover middagslur. Så gammel er han. Inden ved siden af, så jeg kan ikke lige gå ind og finde, men jeg kan skrive det hernede. Det er en rest fra da jeg lavede en teststrik på Diamond Spring Vest fra Camajo lidt. Der havde jeg rigtig meget tilbage. Nogle gange så køber jeg også ekstra, bare for at være på den sikre side. Så det var fint at kunne bruge det i det her projekt. Og den her er den her fra Sysleriet. Strømpebasen med 80% Superwash Merino og 20% polyamid. 425 meter per 100 gram. I farven New Look. Ja. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget jeg har brugt af kitsilken, men jeg kan slå op, hvor meget jeg har brugt af den anden. Se her gang. Jeg har brugt 100. Jeg købte ikke 2 fed. Jo, jeg købte 2 fed. Og jeg har 60 gram tilbage her. Så det må jo betyde, at jeg har brugt 140 gram af den her. Hvor heldigt. Den her farve hedder farve 31. Den har jeg selvfølgelig også skrevet ind. Og der har jeg nu 14 gram tilbage, så nu er jeg snart i bund med den. Ja. Hvor heldigt, at jeg lige havde det stående. Ja, men altså, prøv lige at se. Så jeg tænker, at det bliver til et lækkert par strømper. Ups. Jeg har, altså hvis I undrer jer over, at der lige er alle de her tråde, så er det fordi, jeg har brugt Steven West metode med sådan at vikle hæfte. Og så plejer jeg at gøre det, at jeg lige vasker det, inden at jeg klipper trådene. Så jeg skal sådan set lige bare klippe trådene nu. Så er det 100% færdigt. Ja. Når det er så varmt, som det nu er i Italien om sommeren, så er det rigtig rart med ikke at sidde med store sweaterprojekter. Så jeg har taget strømpeprojekter nu. Og det kan jeg så vise jer her. Det første par, jeg så fik færdigt på vores ferie, det var nogle, som jeg var gået i gang med i februar, som en del af Jaffa Lafs strik danske strømper med Jaffa Laf udfordring. Og det er de her havrestrå. Dreje det lidt, sådan der, så man kan se, når der står her. Kan man meget bedre, kan man ikke det? Jo, det kan man godt. Ja. Jeg havde strikket næsten den første færdig. Jeg manglede en 2. Godt og vel, en 2. Så jeg fik strikket 2'en på den første færdige, og jeg fik strikket nummer 2 makker. Og da jeg skulle strikke 2'en på den første, så kunne jeg godt se, at det ville blive for meget med en gentagelse, eller en halv gentagelse mere af de havrestråen her. Så jeg lavede lige sådan lidt fiksfaks, hvor jeg lige strikkede 1 centimeter med noget, og så kunne jeg lave 2'en. Jeg har så også fundet ud af, at når det er rigtig varmt, så ændrer min strikke fasthed sig.
Så da jeg så var i gang med nummer 2, og kom ned omkring tåen, så kiggede jeg på strømpen og tænkte, den er sgu da, undskyld jeg bander, den er da meget lang. Og så måtte jeg jo sådan lige kigge på min strikkefasthed, og jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Altså, om I kan se vaskebilledet her. Meget fint og sådan. Og så kommer det her og er meget større. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg kan se det, når jeg sidder og kigger på det. Jeg er ikke sikker på, at I kan se det på video. Så det der fixfax, jeg havde lavet for lige at give den en centimeter mere, det skulle jeg bestemt ikke give den på nummer 2 strømpe. Men altså, skide være med det. Så den er måske sådan lige, jeg ved ikke, om man kan se det. Den er sådan lige blevet en lille smule større. Det skal bytte. Jeg glemte at sige, at det er Yarn by Sanders, som har lavet opskriften på de her havrestrå strømper. Størrelse 39. Og jeg valgte sådan set egentlig også at strikke i garn, som er farvet af Yarn by Sanders. Og det er i den her fine. Den er mere grøn. Altså grøn er jo en enormt svær farve at vise på et kamera af en eller anden mærkelig årsag, men det er det altså. Den er meget mere frisk grøn. Den ser sådan fisen ud. Det er den altså ikke. Ja. Men farven hedder Spring. Og det er Merino Extra Fine Sock Superwash. Igen 80-20 blandingen. 420 meter. Og jeg har brugt 58 gram til at strikke et par havrestrå strømper. Så der er lige sådan en rest her tilbage, som enten kan blive til et par shorties, eller sammen med noget andet, eller til Tilde, eller et eller andet, jeg nok skal finde ud af. Ja, så det var det ene par. Det andet par, jeg fik færdig, er en til at strikke. Så er reklame. Jeg har fået opskriften. Det er dem her. Det er faktisk et par shorties. De hedder Courtship Socks og er designet af en, mener hun er canadier, der bor i England, som hun hedder Laura Sebastian, men hun kalder sig Flights of Fancy Nets. Ja. Og det der sådan er lidt sjovt, det er, at Laura hun er forfatter til young fantasy bøger, altså sådan noget med drager og feer og elver, eller altså noget af den dur. Ikke lige den genre jeg selv læser, men kan fornemme, at det er noget af det, som rigtig mange læser lige for tiden. Det kan jeg se på Instagram bogprofilerne. Ja, så Courtship Socks. Ja. Og det der sådan er så hyggeligt i hendes opskrifter, det er, at hun kommer med sådan nogle anbefalinger til bøger, man kan læse samtidig med, at man strikker. Og hun kommer også med sådan et helt skriv om, hvad det er, der har inspireret hende fra bøger til at lave den her opskrift. Så ja, det er bare enormt fint. Og jeg har lige nu noget med shorties. Altså jeg har sådan en tanke om, at nu her til efterår, og når vi stadigvæk går i kjoler, og så lige sneakers, og så man lige kan se den her lille blondekant på shorties. Det tænker jeg bare bliver mega godt. Så ja. De er strikket i en tråd Avetta i farven. Jeg finder den frem. Det var det. 334, og jeg mener det er den, der hedder Light Blush. Ja, og jeg har brugt, det har jeg faktisk ikke skrevet ned.
det var en meget, meget, meget lille snut, jeg havde tilbage, så jeg har brugt omkring 50 gram på at strikke dem her. Det var ikke sådan, at jeg tænkte, nej, er der garn nok til at blive færdig? Men det var heller ikke sådan, at jeg tænkte, der er der til bare mere. Nej, det kan man ikke, når det er 50 gram snøgle. Men ja, de er bare så fine. Og nu har jeg vist dem, så nu kan jeg gå i gang med at bruge dem i mine sneakers. Apropos Laura Sebastian eller Flights of Fancy Knits, så har jeg også været så heldig at få lov til at teststrikke hendes første cardigans opskrift. Hun er meget ny i at designe. Hun har udgivet nogle strømpeopskrifter og er nu så begyndt at lave cardigans og sweaters og sådan noget. Og der har jeg fået lov til at teststrikke hendes første cardigan, der hedder Seaside Cardigan. Og den er så frisk af pindene. Den blev færdig i går aftes. Der er deadline i morgen, så det var jo også sådan lige som den skulle. Men den ser sådan her. Ved du hvad? Jeg skifter lige. Så er jeg tilbage. Jeg kan jo lige starte med at rejse mig op her. Ups, jeg er ikke så høj. Så. Ja. Den har sådan en drop-shoulder konstruktion. Den er jo så ikke blevet blokket. Jeg regner med, at når den bliver blokket, så bliver kanten her lige lidt længere. Og så har den ballonærme. Ja. Det er noget med, at det kommer også til at vokse en del, når den lige bliver blokket. Ja, men den er dejlig. Nu beholder jeg den mig lige på. Jeg har strikket den i hvad har jeg strikket? Jeg har strikket den i garn fra min samling. For jeg havde 4 fede liggende. Af den her fra By Levini. I farven Fleur. I de her sådan lille, sarte, rosa nuancer. Mest lille. Ja, også strømpebase i 80-20 blanding. 425 meter per 100 gram. Det havde jeg liggende. Og så ja, det må jeg lige fortælle. Jeg læste det garnforbrug estimat, der var, og tænkte, jeg har 4 fed, der er masser af garn af det her. Så det gik jeg med, og var også gået i gang med at strikke. Jeg havde også fundet en følgetråd, den viser jeg lige om lidt. Og så kommer der en besked om, at Lauras tech editor har fundet en fejl, og det har gjort, at estimatet ændrer sig. Og så lige pludselig så skulle der bruges rigtig meget garn til den her størrelse 2XL, som jeg har strikket. Og så gik jeg en lille smule i panik, for jeg var jo gået i gang med at strikke. Ups. Det er lige besked, om der ikke er så meget batteri på. Jeg håber, at jeg kan nå at tale færdig, inden at den løber tør. Nej, jeg var jo gået i gang med at strikke. Og så tænkte jeg, nej, det er jo sådan noget håndfarvet noget. Og hvad nu, hvis hun ikke har den her farve mere, Levini? Og skyndte mig ind på hendes hjemmeside og så, at hun havde nogle fede tilbage. Jeg var godt klar over, at det ville jo ikke være den samme indfarvning, som jeg havde. Men jeg tænkte, det skal jeg nok finde ud af. Jeg må alternere eller et eller andet. Jeg skal bare have farven. Så jeg bestiller 2 fede mere.
Ja, som kom lynhurtigt, selvom Line havde ferie. Altså, Line, du skal holde ferie, når du holder ferie. Nå, men de kom lynhurtigt. Og så har jeg strikket, og så viste det sig, at den fejl, der var blevet fundet, var ikke en fejl alligevel. Så det estimat, der sådan oprindeligt var det rigtige. Så jeg har 51 gram tilbage af mit 4 fed. Så nu har jeg 2 nye fed og et halvt fed af den gamle indfarvning. Jeg skal nok finde noget at bruge det til, men det var bare sådan, panik, købe. Men ja, det er en fed farve, så den skal jeg nok få brugt. Jeg tænker, at Tilde, hun kan helt klart godt bruge en sweater i den her farve. Nå, til følgetråden, fordi den har jeg også noget at sige om. Jeg vil jo gerne have den lille i den her flotte fleur farve fremhævet. Så jeg søgte på lilla mohair og fandt på Rito noget, som jeg tror var sådan et kampagne ny i sortiment rabat på den her fine ting her. Det er fra et firma, der hedder Nordic Sky. Jeg har aldrig hørt om det før. Og så i basen Oilo. Ja. Det er 72% superkit mohair og 28% silk. Mulberry-silk. Jeg vil bare sige, altså, jeg mener, at når det ikke er på kampagnetilbud, så koster det omkring 70 kroner nøglen. Jeg tror, jeg mener, jeg fik det til 36 kroner nøglen. Det kommer jeg helt klart til at bruge igen. Det er så lækkert. Helt vildt lækkert. Og det er sådan, det fælder minimalt. Så det, hvis I ikke har prøvet det, prøv det. Det er mega fedt. Jeg bliver ikke betalt for at sige det. Det er min helt egen personlige mening. Det er lækkert. Det er heller ikke det garn, man skal bruge i opskriften eller noget som helst. Det er bare mig, der har prøvet det. Men det er lækkert. Så det kan jeg altså virkelig anbefale. Der er ikke så mange farver i det, men hvis man nu lige er heldig og skal bruge en af de farver, de har, stor anbefaling. Ja, der er 16,5 gram tilbage i den her nøgle. Jeg har 2 mere, så måske købe en mere, og så er der til et projekt til Tilde. Ja. Den her størrelse 2XL har jeg strikket den. Jeg har brugt cirka 349 gram af den her, og jeg har brugt 134 gram mohair. Ja. Meget, meget nemt. Altså, lige da jeg så det, så tænkte jeg, hvordan med det? Men det er så nemt. Det løber over 4 pinde mønstret. Meget, meget nemt. Så. Og der er deadline i morgen, så jeg tænker, at inden for den næste uges tid, så udgiver hun den her opskrift. Egentlig er der til hvordan man laver knaphuller i den her, det her dobbeltstrik, men jeg lukker aldrig mine cardigans med knapper, så jeg skrev til hende, om det var okay at lade være med at lave dem, og det var helt okay. Så ingen knapper i min cardigan. Ja. Så det var det sidste nyeste færdige projekt. Der er lige nogle tråde, der lige skal klippes, når den bliver vasket. Ja. Ja. Nå. Jeg nævnte jo det her med, at strømper, det er rigtig dejligt at strikke på, når det er varmt. Og jeg gik egentlig også i gang med et tredje par strømper, mens vi var på ferie. Og dem er jeg så ikke blevet færdig med. Jeg har købt mig sådan en her. Det er egentlig en toilettaske. Jeg købte den i Rema. Den er firkantet. Den minder enormt meget om den, der er i læder, både fra Mod eller Redesign. Med den her lynlås, der skruer
godt henover, og så er det sådan, åbner sig. Ja, der kan I også lige se. Og jeg gik i gang, som sagt. Jeg har noget med shorties. Der gik min lokker lige i stykker. Sådan der, så den kunne fikses. Dem her. Måske sjovere end kønne. Det ved jeg ikke. Så. De hedder det her. Mullion Cove Shorties. Og de er fra en, der kalder sig for Comfort Road Knits. Ja. De er virkelig sjove. Jeg har strikket den første og mangler den sidste stribe og tåen på nummer 2. Så ja. Og den strikker jeg i den her lille rest, jeg havde fra min Mollys sweater. Den med boblerne. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Jeg har vist den før. Men jeg havde lige en lille rest tilbage. Det her, det er så det, jeg har tilbage til det sidste stykke. Det går fint. Det er farvet af en tysk håndfarver, der kaldte sig, fordi hun farver ikke mere. Hun kaldte sig Tammy Wee Colors, og farven hedder Serenity. Den her sådan lyserød, og så er der sådan nogle speckles i der. Og så havde jeg den her liggende, der er et fejlkøb. Jeg skal nok fortælle, hvorfor det er et fejlkøb, det kan jeg fortælle senere. Men meget voldsomme farve. Det er fra Langjørns, en Javol, i farven 83.0184. Men de to sammen. Og ja, som sagt, de er måske sjovere end de er kønne. Jeg er helt sikker på, at man faktisk kan se mønstret helt i de her speckles, og måske er den skrigende pink lidt for langt væk fra de speckles alligevel, men de bliver sjove. Altså, det er jo den her kant, man kommer til at se. Så det må jeg også gang i. Ja, og så nede i den her fine taske, der har jeg simpelthen lagt forskellige strømpegarner, for jeg synes, det er meget sjovt lige at have den med, og så sige, nå, men så går jeg lige i gang med det her. Altså, jeg har sådan en rest liggende fra, det kan jeg ikke huske, jeg har strikket på strømper til min mor, og så har jeg lige en rest af en Arvetta i den her farve, som jeg tænker kommer til at spille rigtig godt sammen med. Kan I se det? Der måske. De ligger hernede sammen med strømpepinden. Jeg har den her fra, hvad er det hun hedder? Unikgarn. Med glimmer. Den ligger hernede. Der tænker jeg, at jeg skal strikke. Springer jeg lige lidt, men nu viser jeg det alligevel. De her Summer Girl socks fra Sari Nordlund. Det tror jeg, det er super godt. Men altså, det er sådan en værsgo at dykke ned i, finde et eller andet. Jeg har en kæmpe stor kasse med håndfarvet strømpegarn inde i mit garnskab. Hele fed. Det her, det er bare sådan, jeg sådan lige finder og putter herned, ikke? Så der tænker jeg også, at både den her fra Systeriet og den her fra Yarn by Sanders, ned i den. Den her gemmer jeg lige op, for det skal jeg lige vise senere. Så. Og altså, det var sådan en, vi skal have ryddet vores lager af de her toilettasker, så jeg tror, jeg giver 10 kroner for dem. Jeg kan godt lide lædertasker, men jeg kan også godt lide at give 10 kroner for noget, der minder. Eller kun give 10 kroner.
kroner for noget, der minder rigtig meget om, og i stof for blomster. Jeg elsker blomster. Ja, så det havde jeg også i gang. Ja, det er jo projekter, jeg er i gang i. En anden ting, jeg er gået i gang med, og der viste jeg garnet sidste gang, det er denne her. Man kan jo ikke se det, det er så mørkt. Man kan i hvert fald godt se lidt der, at det er drejet rib. Men det, der er så specielt ved den her, det er, at på ryggen, der har den simpelthen sådan en her trekant med drejet rib. Og så løber det i en tynd streg hele vejen ned af ryggen. Og så kommer det igen ud på ærmerne. Og også et ret stort, altså bredt stykke kant med drejet rib. Ja. Og det er jeg er med at finde rundt i alle tingene. Leni Højmela, finsk strikkedesigner, som har designet det. Jeg ved, at The Woolly Gardener, Jeanette, har også strikket den. Jeg tror faktisk, at det var hende, jeg blev inspireret af, faktisk, til at skulle strikke den. Men den har jeg gang i. Jeg mangler lidt på kroppen stadigvæk, og de 2 ærmer. Jeg gik i gang med at strikke den her tilbage i marts måned. Ja. Og jeg strikker den i... der er det gang ud. Jeg strikker den i den her. Op fra en norsk butik, Ulldesign, op i Hvaler, norske skærgård, hvor jeg jo var sidste år på strikkeretreat sammen med min kollega Pernille og min veninde Line. Ja. Den her, det er en jagtbase. Der er 60% Superwash Merino, der er 20% silke, og der er 20% jagtuld. Og I kan se, den løber 366 meter per 100 gram. Og den her farve, den hedder Magnolia. Og den er bare så smuk. Altså der er sådan, igen, det er grønt, det er svært at vise, men der er grønne nuancer i, og der er de her Bordeaux nuancer i, og så altså selve, den er bare sådan en rigtig fin grå beige som bund. Så en tråd af den, og så en tråd kitsilk fra Drops i farven 20. Så. Og det er sådan en, jeg har ikke strikket sådan vildt meget på den her den sidste måned, fordi jeg jo ligesom har haft gang i den her, men jeg glæder mig til, den er færdig. Den er så blød. Ja. Det bliver en rigtig god efterårstrøje. Så den har jeg gang i. Og da min strikkelyst ligesom kom tilbage, så fik jeg også en lyst til at dykke ned i nogle af de ting, jeg sådan havde sagt til mig selv, at jeg gerne ville strikke. Så jeg fik slået op til den her cargo sweater af Creabia, som har været på min turnetliste i evigheder. Jeg kommer til at lave den noget længere. Det er ikke lige mig, at den er så kort. Det føler jeg mig ikke tilpas i. Ja, den er bare, så kan man se, ikke? Så smuk.
Så den gik jeg i gang med i maj måned, som I kan se, så har jeg ikke noget så forfærdeligt langt. Jeg strikker den i en tråd Supersoft op fra Holst. Det her, det er farven Sweet Pea. Jeg kan ikke huske løbelængden på den, men det er enormt langt. Det her garn, det er noget, jeg har haft liggende i evigheder. Altså jeg købte en kone for, jeg tror 7 år siden. Og jeg havde egentlig planlagt, at jeg skulle bruge det i et Steve West sjal. En af hans Mystery Knit Along. Den der, hvor der ligesom var flettet ned. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men det sjal var ikke lige mig, så jeg endte med at travle det hele op. Og så havde jeg jo masser af garn til at lave den her cargo sweater. Ja, og følgetråden, det er en silk mohair fra Lena Gatto, som jeg har købt op ved butik Smuksak. Og altså her der kan man virkelig med blød, altså den her, den har sådan lidt en, og det har den jo bare indtil den bliver vasket, men den har ligesom sådan en lidt ro, stiv følelse, når man lige sidder med den her, hvor den her, den er bare mega blød. Nå, tilbage til den her. Den hedder farve 8876. Det er sådan en sart rosa. Lys sart rosa. Ja. Det bliver til det her. Og jeg har valgt at sætte de her i, som jeg fik af mine søde kollegaer til mit 10-års jubilæum tilbage i november. Jeg mener, jeg har vist dem. Altså, de er bare så smukke. Og der er også en, der har sådan en blomst på, der er ligesom sådan, den bruger jeg som omgangs start. Der. Ja. Så. Den håber jeg også kan få lidt mere garn i snart. Ja. Men jeg har dog lige et andet projekt, jeg skal have færdigt først. Fordi jeg har sagt ja til en anden teststrik. Og når jeg lige sidder og siger det nu, så bliver jeg faktisk en lille smule i tvivl om jeg må vise jer. Jeg er gået i gang med strikken, men jeg tror faktisk ikke, jeg må vise jer det. Det er jo sådan, der er nogen, der har meget strikse regler omkring, altså, at man skal dele lidt undervejs, billeder af det undervejs. Og der er også nogen, der er meget, meget strikse omkring, at man ikke må fortælle, at man strikker det, eller hvad den hedder. Og lige nu kan jeg simpelthen ikke huske, om jeg må det eller ej. Så jeg tænker, for at være på den sikre side, så kommer jeg ikke til at vise jer et billede af, hvordan den kommer til at se ud. Men jeg kan vise jer farven. Jeg tror godt, jeg må fortælle jer, at det er fra hende, der kalder sig Rust Knitwear. Ja, jeg tror, vi gør sådan for en sikkerheds skyld. Jeg vil være ked af at komme til at afsløre noget, jeg ikke må afsløre. Ja, men jeg kan godt vise jer farven. Ej, det er svært at vise. Det er også en svær farve at vise, åbenbart. Nå, men det er gul. I en tråd Aveta i farven 196. Den, der også bliver kaldt for French Vanilla. Og så igen Kitzel for drops. Og det er simpelthen fordi, at ellers så kan sådan nogle projekter blive enormt dyre. Og jeg har ikke noget imod, at mine projekter er dyre. Jeg har det bare, når det er teststrik, så holder jeg også en lille smule igen med hvilke garn jeg bruger. Også fordi jeg synes egentlig også, at det er meget fint, at de der strikkedesigner også kan vise nogle lidt billige alternativer. Ja, man kan strikke deres projekt af. Så, men det er et projekt, jeg har gang i nu. Der er deadline den 29. oktober, så det er det, der sådan fylder mest i min strikketid lige nu. Ja,
så røg strømmen alligevel, men nu er jeg tilbage. Jeg er også næsten færdig, så ja, hint modtaget, kære videooptager. Jeg har fået vist, hvad jeg har færdigt. Jeg har vist projekter, jeg er i gang med. Så nu vil jeg sådan lige vise jer lidt nyindkøb / drømmestrik. Jeg sagde i mit sidste afsnit, at jeg har rigtig meget håndfarvet garn liggende inde i min garnsamling, som jeg rigtig gerne vil have brugt. Og havde derfor en idé om, at jeg skulle stoppe med at købe mere garn. Og så kan I så spørger jeg sikkert, ja, hvordan er det gået? Undskyld, jeg bander af helvede. Af HT. I maj, der lavede jeg lige en lille status, og der var det altså 11 fede håndfarvede garn, der var kommet inden for døren. Og jeg har egentlig besluttet mig for, at jeg gider ikke at slå mig selv oven i hovedet med det. Jeg havde ikke nogen strikkelyst, men til gengæld, jeg kunne stadig godt blive inspireret. Jeg havde bare ikke lyst til at strikke. Men jeg blev stadig inspireret og fik også købt. Og en af de ting, jeg sådan fik købt, jeg var glad der på Frederiksberg, det var Tinky Fibers, som jo lukkede sin virksomhed. Og det, så er man deres garn, hvis ikke man skal gå ind og kigge, hvad der ligger på de der tilbudssider. Og der fandt jeg denne her silke her. Prøv lige at se en lækker farve. Og jeg har jo nævnt, at alt hvad der sådan dufter af enhjørning i form af lilla, pinke, lyserøde farver, så er min datter glad. Så jeg tænkte straks på hende, da jeg så den her. Og købte nogle fede af det. Det er en silke mohair, 72 kit mohair og 28% silke. 50 gram er cirka 420 meter, så den løber jo som en værre. Jeg tænkte lige, at det var, men det er selvfølgelig fordi den 50 grams farven hedder Flash. Den kan jo så ikke købes mere, fordi at Tinky Fibers har lukket sin virksomhed. Men ja, og det er så her, hvor at den der fejlfarve, jeg viste tidligere, kommer ind. Fordi jeg tænkte, altså den skal have fuld smadret på pink. Og så den her på et billede på nettet, og tænkte, den må da passe sammen med den her fra. Men I kan nok allerede se det. Den er bare ikke... den er ikke helt. Den er for... Ja. Den er bare off. Den er ikke god til. Så måtte jeg jo tænke, og jeg fandt så et lille minifed, som jeg havde købt på, jeg tror faktisk, jeg havde købt det på Fanø sidste år. Og ja, hvilket får mig til at sige, der er Fanø Festival i den her weekend. Jeg skulle have været på arbejde. Det er blevet lavet om. Øj, hvor var jeg tæt på at køre til Esbjerg i går. Men nu er jeg her og laver et afsnit til jer i stedet for. Ja. Nå, jeg havde købt et minifed af Lone fra Alone Sock Lady. Jeg tror det var sidste år. På en af de der messer. I en farve, som jeg mener, hun kalder Rhodamine Red. Og den holdt jeg lige op sammen med den her og tænkte, yes, det er den. Og jeg ved jo, at det er sådan, at man kan skrive til Lone, hej Lone, er det måske muligt, at, eller det var det i hvert fald, nu holder Lone jo lidt en pause, synes jeg har læst noget om. Men det var muligt at skrive til Lone. Er det muligt at kunne få farvet 200 gram af den her farve? Og Lone skrev tilbage, at det er det i hvert fald. Så jeg fik tilsendt 200 gram af denne her. Og yes, den er der. Meget mere i 2 minutter. Kan I se det? Den spillede ikke helt.
det her var sagen. Så det her, det bliver en sweater til Tilde. Jeg regner med, at det bliver en Monday sweater fra Betty Knit. Meget klassisk lige til. Lige nu har Tilde kun 2 sweater. Hun kan passe sig, har hun nogle veste. Men 2 sweater, og det, er sådan, det synes jeg ikke er nok. Så, men altså nu kan man sige, at den her, og så et eller andet projekt. Jeg tror måske, at jeg prøver at graduere lidt hedder det ikke en Edith sweater, den der med den der flæse der. Jeg tror, jeg prøver at graduere den op i hendes størrelse. Den bliver jo ikke solgt mere, den opskrift. Så, ja. Mille Fryd lavede den. Ja. Så det tænker jeg også, når jeg ligesom er kommet lidt i gang med den gule her, så bliver det den her, der skal strikkes til Tilde. Ja. En strikkepodcaster, som i den grad inspirerer mig, det er Charlotte Hårslev Strik. Er du vimmer, hvor har jeg lyst til at købe mange ting, når jeg har set hendes afsnit. Altså, og det her, jeg skal ikke kunne udelukke, at det er sket mere end en gang. Jeg har både den her fra Ladybug Yarn, en Silk Glaze, 80% Superwash Blue-Faced Leicester og 20% silke. 800 meter på 100 gram, som hun havde strikket sammen med en eller anden alpaka følgetråd på en Elizabeth Judith snorlige. Jeg kan ikke huske, hvad det lige. Jeg har kopieret 1 til 1. Måske ikke lige den her, men i hvert fald den her har jeg kopieret 1 til 1, hvad Charlotte Hårslev har strikket. Jeg var vild med den. Det må jeg bare sige, Charlotte. Altså, du er genial. Ja. Så det har jeg købt, at jeg skal strikke på et tidspunkt. Så viste Charlotte også denne her. Igen fra Ladybug Yarn. En strømpebase. Pastel pleasure. Og i mit lille med shorties, så tænkte jeg, ja, jeg har sådan et par råhvide sneakers fra Skechers. Og jeg tænkte bare, en shorty med et eller andet blondekant i den her. Det tror jeg nok lige. Så den skulle også hjem til mig. Så jeg skal også have lavet nogle strømper i den her. Og jeg vil bare sige, at da Tilde så den, så var hun sådan lidt, sådan nogle strømper vil jeg også gerne have. Og da jeg jo ligesom ved, at et par shorties strømper til mig er sådan en 44-45 gram, så er der jo rigeligt til, at der også godt kan blive til Tilde. Så ja. Der har også købt andet. Nu viser jeg bare lige det her. Det er lang tid siden, at vi har set hinanden. Eller, ja. Så der er kommet meget. Mange drømme og ønsker. Det viser jeg simpelthen ikke. Det må komme løbende. For ellers så bliver det for overvældende for mig, og det bliver for overvældende for jer. Men ja, jeg tror det var det. Det har været mega fedt at sidde her igen. Godt mærke, at jeg skal lige tale mig varm. Jeg skal lige ind i det igen. Nogle af de ting, jeg var sådan lidt usikker på de første gange, jeg filmede, godt mærke, at jeg var lidt usikker på igen. Jeg skal også hele tiden med mig op på at kigge over i det rigtige kamera en gang imellem. Det er som det er. Tusind tak for, at I har kigget med. Jeg håber virkelig, at der stadigvæk er nogen derude, der har lyst til at følge med i mit strikkeunivers. Og så, der skal ikke gå et år eller 10 måneder, før jeg sidder her igen. Det er helt sikkert, jeg vil gøre mit bedste for at prøve at komme igen hurtigt. Så der er også nogle hængende partier. Jeg skal jo finde ud af, om jeg må fortælle mere om det projekt her, eller om det må vente til slut oktober. You never know. Det finder vi ud af. Men indtil da. Nej, jeg skal jo lige sige, at jeg hedder også Tilde Strikkegale Mor inde på Instagram, og I er meget velkomne til at følge mig.
i tråd med, at jeg har haft rigtig mange ting at se til, og heller ikke haft en stor strikkelyst, så er det heller ikke så meget, jeg har delt derinde, men jeg har også en intention og et håb om, at der kan komme mere liv i den igen. Ja, så gå ind og følg mig der, hvis I har lyst. I må også meget gerne abonnere her. Kom med kommentarer. Hvis der er noget, jeg har glemt at sige, eller noget, jeg glemmer at skrive, så skriv det til mig, så skal jeg nok svare jer. Ja. På Ravelry, der hedder jeg Christina 2000. Det er ikke en, jeg bruger voldsomt meget. Jeg bruger den mest i forbindelse med teststrik, hvor en af kravene til teststrikken er, at man laver en projektside. Så jeg er ikke så god til sådan, og når jeg starter et nyt projekt, og så gå ind og sige, nu starter jeg det her projekt, jeg bruger det her garn. Det er heller ikke der, jeg opdaterer mit garnlager. Jeg vil virkelig gerne, men prioriteterne har været noget andet. Men der kan I også finde mig. Der er også nogle spændende ting. Der er også lidt mere information omkring denne her, og Talulati, og Silvis Sommertop, og alle de der. Der er mere information der. Så. Men det var vist det for i dag. Tusind tak. Og jeg glæder mig til, at vi ses igen.